det smelter, mand. Det flapper. Flap, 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 flap. Det koger. Det er helt rejt, det der, mand. Nu skal vi ind og skifte dæk lige om lidt op. Det bliver kanon. Hvad er det, der siger sådan der? Det er dækket, der smelter. Eller er det fordi, der er ild i dækket? Det er ligesom at være tilbage til DHB, jo. Hva, Benjamin? Ja. Det er ligesom at være på brændepladsen DHB. Det er samme noget, i hvert fald. Nej. Det koger lidt. Så er I... De koger i hvert fald. De er med på at blø nu, mand. Hvad så, Slik? Hvad har vi ild i? Folk, de tror på den anden. De tror, der er Hvad så, Peter? Kør det! Jeg venter bare på, at det gider at sige bum. Så kan man få vinterdæk på. Det er ikke så meget. Jeg kan se Karkas nu på siden. Holde afstand. Ja.